Vi håber selvfølgelig, at en ny hal kan tilføje en ny dimension og en ny historie, både til KB, men også til lokalområdet Frederiksberg, og sågar hele hovedstadsregionen, fordi en ny KB-hal er efterspurgt i markedet. Men den skal også være til gavn for KB's medlemmer. Så det er lidt sådan, det er det, der har været ambitionen, og skal den ambition opfyldes, så må vi desværre sige, at brandforsikringssummen ikke rækker. Men hvad har været den største hurdle på vejen? Den største hurdle har vel været at dels at få den gamle hal revet ned, og dels også at køre hele lokalplansprocessen igennem, fordi i og med, at der skulle laves en ny lokalplan for hele området, så var det vigtigt for os at kigge på vores anlæg her på Peter Bangsvej. Vi er jo en af de meget få idrætsklubber tilbage i Danmark, som jo er, kan man sige, private. Det er så en udfordring. Vi kan godt lide det selv, vi vil gerne selv bestemme. Men det er jo os, der selv har købt og opført det her anlæg, og det er også dermed os som privat bygherre, der skal opføre det her. Det er jo ikke en kommunal opgave. Så hvor alle andre, hvor jeg lige vil sige 97 andre kommuner i Danmark, stiller sig op på borgmesterkontoret og får en masse millioner med, inklusiv ude i Københavns Kommune, har jeg set her, hvor de lige har indviet en ny hal. Der sidder pengene lidt løsere, end de gør på Frederiksberg. Ja. Så vi har måttet klare det selv. Så ja, det har selvfølgelig også været en kæmpe udfordring at finde ud af, hvad kunne vi bygge, og hvad havde vi af penge til det. Ja. Men hvordan kommer den nye hal så til at se ud? Jeg tror, den nye hal bliver fantastisk. Mm. Altså, vi har fået efter en arkitektkonkurrence fået CCO-arkitekter med Michael Christensen som ledende arkitekt til at udarbejde et projekt. Og der har vi jo så arbejdet med det her projekt og lavet dispositionsforslag, og nu er der udarbejdet et hovedprojekt. Og det har kunne lade sig gøre først og fremmest, fordi vi har fået en kæmpe støtte fra AP Møllerfonden, som jo har kommet med ikke mindre end 55 millioner. Og sammen med en række andre fonde, som jeg gerne nævner, men det er efterhånden en hel række, så er det muliggjort finansieringen af et byggeri, som kommer til, efter min opfattelse, at føre KB ind i en ny tidsalder. Og det bliver jo en hal, der er, skal vi sige, volumenmæssigt nogenlunde som den gamle hal, men alligevel større, fordi den bliver meget mere funktionel. Og det, der ikke mindst bliver fantastisk, er, at vi får tilføjet en kælder, som ikke var i den gamle hal, og som gør, at vi får en stor boldkælder til en masse af vores tennis, fodbold og cricket børn, som kan boldre sig der. Men hvad koster den? Selve hallen kommer også til at koste i omegnen af 200 millioner. Det er en slat. Ja, det er mange penge. Ja. Til gengæld bliver det formentlig et bygningsværk, der kommer til at stå i flere hundrede år. Ja. Dertil kommer jo så, at vi kigger jo også på omgivelserne omkring KB-hallen, det vi kalder landskabet. Og der er vi også i gang med nogle projekter, som kommer efterfølgende, nemlig at få inddraget, skal vi sige, hele området omkring hallen, inklusivt det, der vi kalder forpladsen ud mod Peter Bangsvej, så vi får åbnet hallen mod det omgivende samfund, vi som byder folk ind og får lavet bedre stiforbindelser mellem KB-hallens S-station. Vi er jo en af de få, der har vores egen S-station. Og også over til de kommunale haller over på Jens Jensens Vej. Sådan så hele området kommer til også trafikalt at hænge meget bedre sammen, giver bedre og sikrere adgangsveje for børn.